Yderzonen er et formidlingsprojekt i konstant udvikling. Børn og unge kan lære om vand, energi, affald og miljø. Når Yderzonen afholder Nørd Day, vælter det ind med børn, som bliver inspireret til at udforske, hvad man kan opnå gennem naturvidenskab og kreativitet. I dag er vi på Yderzonen, og vi er her for at lave Nørdcamp. Vi laver 2. Nørd Day er et helt særligt arrangement, vi har her i Yderzonen. Og på Nørd Day, der kommer store nørderne Kåre og Emil på besøg. Kåre og Emil, de er super gode til at skabe begejstring om naturvidenskab, som det jo handler om her i Yderzonen. Og de er også nogle gode rollemodeller for alle de børn, vi har på besøg her. Så til Nørd Day, der kommer der ekstra mange børn, som eksperimenterer og selv drømmer om at blive store nørder. Vi er ved at stille sådan en kædereaktionsmaskinebane op her. Det ser ret nemt ud, men det er ret svært at få det hele til at lykkes. Det er sådan nogle her, alle børnene selv skal i gang med at bygge om lidt. Fordi så kan der også et træk. Hvad kunne I have lyst til, piger? Har I lyst til, piger? Vi skal lave en forhindringsbane, og vi skal starte med kuglen og afslutte med, at dækket ruller en hel omgang. Vi skal lave en ny form for domino. Ja. Skal have dækket til at rotere? Så vi har det ned op på bordet heroppe, eller vi starter med det her. Så vi skal bare finde ud af, hvordan vi lige får givet det nok energi til at komme ud over kanten. Vi mangler en katapult, som så skal sidde der med, der så skal sidde sådan her for enden af pallerne. Man starter med at smide en masse glaskugler ned gennem røret, som skubber til jernkuglen. Jo flere og flere glaskugler kommer ned, jo større pres kommer der på jernkuglen. Ja. Den ryger så ned i rampen her, rammer kuglen og bøgerne, træklodserne helt op til brødkassen, og så den store palle til sidst. Så det er en lille glaskugle, der til sidst vælter en stor palle. Ja. Sejt! Så kommer den. Ja! Kom nu, Peter! Nej! Helt ærligt, det virkede første gang. Det er mega svært. Vi skal komme! Ja! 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 Sådan! Det lykkedes! Glasperlen ville jo aldrig nogensinde kunne vælte pallen fra start af. Nej. Men fordi I så havde op på større og større ting, først kuglen her til sidst bøgerne, så kunne det altså til sidst vælte, fordi der kom mere og mere energi undervejs i det. Det var mega sejt lavet, selvom den drillede en lille smule undervejs. 3, 2, 1. Her der har vi jo vores affaldssorteringsstation, og her kan man dyste i affaldssortering. Fordi det handler jo om, at vi skal have delt det ind i forskellige materialer, så at det hele ikke er blandet sammen. For når det er delt ind i forskellige materialer, så kan vi bruge tingene igen, og det er det går ud på. Prøv at slå rekorden, som er på et eller andet med 91, hvor vi så er på 62. Skal du også lige have 66 nu. Ja. Det skal lige være en hånd. Har vi stået rundt 96? Ja, mand! Ja! Vi er klar, vi er flyve! Det går rigtig godt for Yderzonen. Det er jo skoleklasser, der kommer her, og hvis man som lærer vil booke en tid til sin klasse, så er der faktisk booket de næste 3 måneder. Og noget af det næste, vi gør, det er, at vi finder ud af, hvordan vi kan få plads til endnu flere skoleelever her i Yderzonen. Når den er helt fuld af damp, så tager I lige fat ind, og så vender den ned for at sætte vejen med vand bare herovre. Godt. Jeg tror, de er klar, lige. Ja, er I klar? Godt. 3, 2, 1, nu! Så der bliver altså bare lavet varm luft, der stiger opad, ny luft ind i kassen, der får det til at dreje rundt, og så står den der sparer på programmer og store rundbordsildtornado lige så lang tid, som der er rensebenzin. Er I klar?
Glæd dig til at se de mange kommende projekter i Yderzonen.